Nu kommer biograffilmen om en af Danmarks mest elskede musikere. Så længe jeg lever. Der er fuldstændig udsolgt. Alle er. Det skal nok gå. Det er til dig, skat. Du hader at stå på en scene. Alligevel tager du altid afsted. Se Rasmus Bjerg i sit livs rolle som John Mogensen i Så længe jeg lever. I biografen fra 8. marts.